den hang deroppe, gjorde den ikke det? Før jeg gik ud. Lad os se, jeg kommer afsted. Det er dejligt. Det er koldt, men ingen skyer. Vi er på vej ned til bussen nu. 250 for at være præcis. Den skal vi tage ind til Forum Station, og så tager metroen derfra ind til lufthavnen. Jeg skal også møde en ven, Mikkel, som skal på sin studietur, 2G studietur, og skulle afsted omkring samtidig som mig. Så vi tænkte, hey, hvorfor ikke bare mødes som? Skal vi derned og bare afsted til Edinburgh. Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg er fandme ankommet til lufthavnen, og man kan virkelig se, at det er studierejsetid. Fandme mange gymnasier, jeg lever her. Fly er forsinket med 50 minutter, så ja, vi venter bare. Vi har fået en gate nu, så vi skal videre til F2. Der er stadig forsinket, lige så meget som det var før. Så vi skal stadig vente, men nu har vi i hvert fald et sted, vi kan sidde. Så jeg skal sidde og stresse over, om jeg skal til at løbe ned til den anden ende af lufthavnen. Så nu skal vi videre til F2, og så sidder bare der indtil flyet der. Så er vi på vej ind i flyet. Hvis I kan høre mig, så er det fordi det er meget, meget højt herude. Men nu ser vi frem til en 2 timers flytur. Meget sulten, men når vi kommer til lufthavnen, så skal jeg have noget mad. Meget mad. Så er vi fandme ankommet. Vejret er dejligt, det er slet ikke koldt. Det er meget varmere end i Danmark af en eller anden grund. Der er smule mere vind, men solen er fremme, det er dejligt. Nu skal vi over og finde en tog eller bus til at komme ind til byen, selve byen. Men det kan tage cirka en halv time, men det er i hvert fald det, vi lige skal finde nu. Jeg tror på grund af diverted traffic, at det stop jeg skulle have været med, det blev lige sprunget over. Så jeg blev sat af på stoppet efter, så jeg har lige nu en lidt anden idé om, hvordan fanden jeg skal komme derhen. Men jeg tror, jeg er på rette vej. Vi skal lige holde hen på hotellet, sætte mine ting og pakke en lille rygsæk. Men bare det, jeg skal bruge, i stedet for at gå med den her store rygsæk. Så der skal lige lage vores ting, og så skal vi ud og finde noget at spise. Lige i gang med at lade
en anden smule op. Jeg er ikke sikker på, at det kommer til at holde hele dagen, men nu prøver vi. Det kan godt være, at jeg er nødt til at tage min computer med, så jeg kan oplade tingene på den. Ikke bedste episode, men hey, bedre end ingenting. I får room tour senere. Nu skal vi finde noget mad. Sidst jeg var spist, var sådan der bøf sandwich ting. Det var ikke særlig stor, minder mig slet ikke. Så siden der har jeg faktisk ikke spist noget, og klokken den er ved at være 1. Så vi skal også spise på noget, der hedder The Boozy Cow. Og det er en ret speciel ting, vi skal have fat i, så glæder til det. Fejlede miserabelt. Efter at have spist en lille smule, på grund af at det var så stærkt, så fik min mave det ikke særlig godt. Hvilket også gjorde mig en lille smule ked af det, da jeg samtidig sammen med min kæreste. Men det er bedre nu. Jeg er lidt gladere nu. Vejret er stadig rigtig dejligt. Jeg har fået shoppet lidt, hvilket også er det, jeg bruger mest dagen på i dag. Og til morgen skal vi til The Scottish National Museum. Mange andre ting, så det bliver også rigtig fedt. Men nu slapper vi bare af, shopper, har det. Så vi lige inde i Sports Direct Line. Jeg prøver at lede efter noget med lange underbukser til at have under tight. Fra den mærke, Sandero. Det er forholdsvis billigt, men det sidder rigtig, rigtig godt. Og jeg har fundet ud af, at lange underbukser, tætsiddende underbukser til træning, er vanvittigt lækre. Og endnu bedre end nogen, der bare er samme størrelse som normale underbukser. Det hedder Sandico, ikke Sandero. Det står også lige der. Jeg er træt som en i helvede lige nu. Min mave gør ondt. Jeg har ondt i hovedet. Jeg har som om, jeg skal kaste op. Jeg er træt. Og sammen med min kæreste. Men hurtig room tour. Det var det. Jeg tror, jeg slutter vloggen nu. Jeg håber, der har været nok indhold, nok det mig, der snakker. Spændende. Hvad er det ting? Vi fortsætter igen i morgen. Med forhåbentlig en lidt bedre dag. Det der har været i dag. Så mange tak, fordi I gør så med.